Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Det er godt, du hjælper det. Hej, vi er på Watford Guldbil og bryllupstur. Og bryllupstur. Vi har nu sejlet. Vi har nu sejlet i 4 dage. Vi er under Vilsundbroen. Under Vilsundbroen. Der er med. Vi er med. Jeg går så meget. Fordi du ikke sidder helt over i den side. Sætter helt over. Det er det, du sætter helt over til kanten der. Og ned med hovederne alle sammen. Nu sejler vi op på broen. Nej, vi kan ikke. Nej, det kommer ikke til at gå. Så nu skal vi under Vilsundbroen, men de vil ikke åbne den for os. Så vi sejler bare. Du siger, man skulle have ringet inden. Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt. Så nu er vi faktisk... Jeg er under broen. Nu er vi under broen. Det er altså bare... Fordi du kommer aldrig under den bro, men den kan holde der. Vi er... Vi er under broen. Nu er vi så sejlet igennem broen. Og videre ud til øen, hvor vi har tænkt os at lægge til. Ej, det er Vi har tænkt os at kigge på den. I en lille båd, der gynger. Stop! Det er altså ikke mig. Sidder jeg og synger. Synger om de ting, der giver livet værdi. Jeg kan ikke gå på vand. Ej, jeg fik en snegl i hånden! Den kan så meget andet. Jeg kan flytte dit knæ. Jeg kan føle mig fri. Ej, det er svært. Ej, det er svært. Der er et får i min mave og en sø i min baghave, som man kan sejle i helt ude i det frie. Nå ja, det er det. Det er så her, vi bor. Inde i det gule telt. Det er rigtig stort. Lette, hvad laver du? Får min tunge til at lukke godt. Må vi til din tunge? Hvad laver du, Julie? Der er altså meget kameraskyld i det. Den er konkret. Hvad var den største krum på dagen? Det spytter i modersmag. Fuck dig, det. Ej, præcis. Prøv lige det. Læg og underholdning. Nu er det jo rigtig stopvejr. Det regner rigtig bare. Og Line, hun lægger lige så. Nu har vi det. Lige så stille. Ikke lige gå over. Det er ikke pres. Ja. Jeg er klar. 1, 2, 3. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Nu er Lene stået op. Hun vågnede, da vi vækkede hende. Hun vågnede, da vi vækkede hende. Nu, her var du. Så. Prøv at se, hvor meget det står om, og Julie blev helt våd på ryggen. Line, hvis så du nu lige lægger armen omkring mit. Det er virkelig frygt. Så er den Har vi glemt det? Og vi har ikke engang. Så er det kanelsnegle og kakaotid. Og vi flytter den med den her, fordi vi har glemt vores trang. Ja, tang. Ups. Og så sidder jeg herovre og ved ikke, hvad en trang er, men vi har glemt den.
Og Julie ved så heller ikke, hvad Badoo der er. Jo, det er de der snore på teltene. Vi fortalte dig det. Det er i hvert fald hyggeligt herinde. Vi har fundet ud af det, selvom vi ikke har et trækjatang, så har vi 2 gafler. Se? Kunne du ikke se, at jeg tabte den nu? De skal have noget mere. Og så har vi lige lavet varm kakao, så vi ser og drikker varm kakao, og så vil vi gerne sende en hilsen til Anders og Silas og Tobias, der sidder i lorteregn hver i et shelter, hvor vi sidder og drikker varm kakao. Ja, det er derude bagved. Hvor vi sidder og drikker varm kakao i Bits halvtag. Ditte, hvad er det, du har på kinden? Det er en tatovering, fordi vi spiser hot rubs, dips, tattoo. Det er sådan en slikkepind, men det er ned til noget, der siger sådan her. Hvad er det, du har på kinden, Julie? Det er sådan en pasta. Det er sådan en tatovering. Fordi jeg købte det med cola, så får sådan det grimme i. Hvad er det der på din? Det skal væk, mand. Ja, det er hyggeligt. Og det er gonna get. Line, hvad er det, du har på kanten? Det er en tatovering, jeg har fået, fordi vi spiser sådan noget pop rocks, dips, plus tattoo. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Se, vi er kommet på luksuslejr, vi har lånt madrasser og Bits. Fint med dig. Hvor er I henne? Under Bits halvtag. Det behøver I jo ikke sige. Vi er ude i skoven. Ja, selvfølgelig. Ja, det er I da i hvert fald. En virkeskov, det var ikke Bits halvtag. Virkeskov. Ja, det var birkeskov, vi sagde. Og lige om snart, så skal vi til at lave pasta med Kødsovs og bøffer. Og vi har senere i aften, der skal vi have popcorn. Som vi laver. Nej, som I selv ned laver. fra de majs fra birketræerne. Nej, som vi bruger. Som vi laver i Trangian. Mikrotrangian. Og vi bruger også det fri, når vi skal På urinere. toilet. Der er ænder bag dig, ja. Ja, der er flyvende ænder. Rigtig flyvende hænder. Flyvende ænder. Så flyver langsomt. Hængende ænder. Vi har fået tatovering. Og jeg får Ej, er vi stolen slyngler. Ja, vi er banditter. Ja. Det er hårde fyre. Hej Lina. Hej. Vi spiser pasta og dolomino og bøf i forskellige former. Er det godt? Det er pissegodt. Bild Line halvdelen af pastaen på jorden, og så laver hun den der, man siger, skal jeg samle det op, så gør det ikke noget. Men det er min mad. Det er de sorte cracker. Og så drikker vi blå sodavand. Ej, jeg spildte lige på min tøj. Det kan vi vilde. Jeg skal bare sige try. Sometimes. Nej, Line, har du ikke? Har du ikke, Line? Hvad er det, du har i håret, Julie? Jeg ved hvad det er. Hvad er det, du Det har? samme som jeg hængende i mundviden, måske. Jeg er ikke sikker. Ej, Line, du hikker bare. Det er godt. Den er skøm, for du stemte lidt for brændt. Hej, Line. Morgen. Hej, Julie. Er du træt? Nej. Nyder du udelivet, Line? Yes, I Birkeskoven. det er herligt. Man kan bare se de der hende bag dig til mit hus. Der er ikke noget bedre, end når Morten han giver os lov til at tage på friluftstur. Tak, Morten. Tak. 10.000 tak, Morten. Julie, hun får møller bag. Ja, jeg må ikke få midler bag. Julie har fået møller bag. Hold kæft, den busser, der sidder der. Ja.
Nu er Julie gået ind for at tømme ryggen for møller bag. Og næsen for bullemænd. Og det er god badring, Julie. God badring, Julie. Du skal nok få det godt igen. Du er en herlig tøs. Du har fået møller bag. For møller bag, Julie. Det skal du ikke være ked af. Det kommer for os alle på et tidspunkt. Det er bare ikke sket for os endnu. Der er nogen før end andre. De skumfiduller der. Det er jo heller ikke pænt gjort mod dig. Jeg håber, du har det okay. Så, nu skal vi lige råde det sidste op, og så cykler vi hjem. Og desværre der skete det, at Julie hun er blevet syg og brækker sig og har mylder bag. Så vi skal lige have den udfordring på vej hjem. Men det var så friluftstur for denne gang. Og vi vil godt sige tak til Morten for den mulighed, vi har fået. Tak, Morten. Og vi synes, det er ærgerligt for alle jer andre, at I ikke var med. Ja. Super, hva'? Men I kommer jo ud til Beats dejlige have, morgen. Ja, den er lækker. Den er fandme lækker. Tak for friluftsturen. Kunne I lige mere begejstret? Okay.